Vi er taget til Ringriderfest i Sønderborg. Og hvorfor har vi det? Fordi vi aldrig har prøvet det før. Vi skal se, hvad det er for noget, hvad det kan og hvad der ikke kan. Det bliver godt. Vi glæder os. Ja, her sejt. Min næse lyder lidt sådan der om natten. Ja, sådan der. Ja. Der er omkring 300 rytter, og lige om lidt så kommer alle børnene på de små ponyer. Kommer de? Ja, det er godt. Det er rimelig heavy, det der, de har gang i. Okay. Backstreet Boys, Backstreet's back. Alright! Okay, det er for griner, det der. En, to, tre. Ringridning går ud på, hver rytter skal igennem. Altså ringen. For overhovedet at have en mulighed for at gå i finalen. For at gå i finalen. Så er der... Kør lige forfra. Så ryger du i det rigtige finalen. Og hvis du rammer, så er det hold 2. Jeg er pisse bange for heste. Og så bytter de, og bytter igen. Så vinder ikke en skide meget. De der heste, de går helt... De løber herrestærkt og sådan noget, men det virker bare som om, de har mega nemt ved dem alle sammen. Det er sjovt at se, fordi heste de rider sådan nærmest sidelands. Ja, det er du ret i. Jeg tror, vi skal have fundet en, der ved noget om. Ja, sådan i alle galger, der rider der 2 hold. Og så rider de 12 gange efter den første ring her. Det er den samme ring i alle galger. Ja. Og når de 12 gange er overstået, så bytter de hold. Og så kommer anden hold ind. Og så rider de 12 gange. Og når det er så overstået, så bytter de en gang til. Så kommer første hold ind, så rider de 12 gange til. Og så bytter de en gang til, så alle rider 24 gange. Og når du har reddet 24 gange, hvis ikke du har fuldt hus, hvis ikke du har alle 24 ring med, så er du ikke med i finalen. Hvor tit træner de så? I den uge her er de trænet hver dag. Er det rigtigt? Ja. Det er en intens sport lige pludselig. Fordi det er Sønderborg. Ja, det er jo rigtigt. Men alle, der deltager, kommer de fra Sønderborg af? Eller omegn? Nej, det er fra hele Sønderjylland. Hele Sønderjylland? Ja. Det er fint nok, de holder lige pause nu. Vi faldt i snak med Søren og hans familie, der red. Så vi kommer ikke så langt, så nu skal vi se resten af pladsen. Måske der er noget, man kan skyde eller kaste med. Vinde et eller andet dumt, som vi kan give væk til nogle andre, fordi vi ikke gider bære på det. Vi skal op i dødsmaskinen fra Rumænien. Jeg tror, vi får den for os selv. Hvis han har det dårligt. Nej, jeg har det ikke dårligt. Jeg er bare det der med, at den skal hele vejen rundt. Romansk ler det her. Det er det bedste fra Rumænien, du overhovedet kan få. Husk at nyde det! Husk at nyde det! Bing! Det var fucking sjovt. Især at kigge over på Chris. Det ser mig helt færdig, og jeg er bange for at dø. Hvorfor gør den det? Hvorfor drejer vores? Det er da også sindssygt at begynde. Kør 2 og 2, bror, hey, her i løverne, der holder vi sammen. Det er junglen, det her. Spis eller bliv spist, løv. Du skyder ikke herover, det er godt lov. Chris, alt det røde, det skal væk fra stjernen. Det er umuligt. Jeg har prøvet det før. Det er fuldstændig umuligt. Er den klar? Ja. Ja. Mangler lidt over det hele. Det var ikke så svært, vel? Bing, bing. Det er træls at være flink. Og nu skal vi lige have sådan en lille Hans her. Hvor mange var det, du bestilte dem? Jamen, nu er vi bare over til rytterfinalen. Nu skal vi over se de bedste af de få. Du kan se over på dem der, hvor meget de glæder sig. Det er de få. Det er sådan, man hæpper hernede. Nå, gutter, hvad synes I om hele arrangementet? Ja, det er jo fandme fedt. Hvordan folk går op i det. Med hat og brille og vest og slip. Og så der er lidt sønderjysk, der smidt af. Vi fik en dronning, en kronprinsesse
Og en prinsesse. Og en prinsesse. 3 dræn mod stribe. Det kan vi godt lide. Nu skal vi ind og have sådan en her. Bing, bing. Bing! Siger det så. Godt til noget fedt. Husk, at vi skal skåle. Alle skal skåle med hinanden, ellers får vi glemt en video. Igen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lunder. Forfra. Vi har vundet 32 på sokker nu. Altså til 100 per... Ja, man vinder ikke bare sådan her i Sønderjylland. Man skal lige aflevere en lille mønt, ikke? Må jeg spørge om noget? No, ikke no. Er de dyreste omkring? Ja, fint. Super. Så behøver vi ikke snakke med det.